sådan overfører du en playliste fra en anden musiktjeneste til TIDAL. Med værktøjet SoundDis kan du med 5 hurtige trin overføre dine playlists. Start med at gå til sounddisk.com og log ind. I menuen, der dukker op, tilslut til TIDAL, samt tilslut til den anden musiktjeneste, hvor du har gemt din playlist. Vælg, hvilke playlists du vil have overført til TIDAL, og træk dem over i TIDAL-vinduet. Nu er din playlist tilgængelig i TIDAL. Se vores andre videoer for at lære mere om brugen af TIDAL.